Hvad så der? Det er mig, skørsterrotten.dk her. Velkommen til den her video. Jeg prøvede lige på mappet før at lave video, men det gik kage. Så det her, det er simpelthen første del af anden del farming simulator, som I kan se. Så det her optaget slutningen, fordi jeg ikke fik lavet en ordentlig start inden videoen. Men ja, jeg synes bare, vi skal op lige ind i videoen. Og jeg er lige kommet på en ny idé. Jeg tænker, jeg vil faktisk gerne lige prøve det her map ud. Fældsbrunnen, jeg har ikke prøvet det før. Men altså, her der tænker jeg, der kan jeg tage et lån, og så kan jeg sælge de her maskiner her, for det er i hvert fald ikke noget, der er det meste værd, kan jeg se. Det er ikke lige de bedste. Så jeg tænker bare, vi går i gang med at sælge maskiner her. Jeg tænker, det er min løsning på problemer. Og så kommer der bygninger, kan jeg se. Det skal vi lige passe på med. Jeg tænker, vi kan godt gemme de her vægte, måske. På en... Er der... What? Er der andre huse? Ja, det kan jeg godt se. Hvad med... Nej, det er sgu de samme. Det kan jeg ikke lige forstå. Okay, det er simpelthen farm barn, jeg står på her. Kan jeg se. Er det her farmhouse så? Fordi hvis jeg skal lige finde ud af. Ja, det er farmhouse. Hvad kan jeg så bruge det her over til? Jo, måske ikke en bil, jeg ved det ikke. Jeg ved det. Hvor meget var det, jeg kunne få for det? 50.000. Tænker jeg ikke lige at gøre. Jeg tænker, vi beholder farmbaren indtil videre. Fordi den ser ret cool ud, tænker jeg. Ja. Det gør jeg. Og så prøver vi at tage et lån. Så er vi oppe på næsten 1 million. Ja. Yeah. Skal vi prøve at se, hvad vi kan få af maskiner for det? Jeg tænker, hvis vi nu starter med... Ja. Som sagt, så vil jeg prøve at gå for at få de ting, jeg havde, som der var barn. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men altså... Jeg vil godt give det forsøg. Vi skal have en lastbil, det er rigtigt. Her. Her, vi vil gerne have den John Deere farve, fordi jeg er lidt af en John Deere fan. Bye. Ja tak. Og så køber vi en vogn. Det var den her, vi havde. Yes. Nej, vi prøver at købe traktor og sådan noget først. Så vi finder lige den mindste masse faktisk, og det her er den mindste. Den ser da godt nok sådan halvgrim ud. Faktisk. Kræftede mig så lille, altså. Se, den der ser mere symmetrisk ud. Nå. Det er sgu ikke så meget at gøre ved. Har den der 150 horsepower, som ikke bare røv, altså. Det er kræftede mig, fordi I vil have der til at købe den. Ikke andet end det. Kan den her ikke få narrow tires? Jo, ja tak. Yeah. Jeg tænker, vi køber dig. Og så skulle jeg også have en såmaskine, jo. Så den der kan få noget fertilizer. Den er 24 meter bred, den der. Ja.
tænker måske, det er sådan noget, vi er ude i. Den der er også 24 meter. Yes, så det er sådan to, vi putter på. Hov. Shit. Den der kan køre 20 km i timen. Hvor du er. Det er lige meget. Det er bare noget, der skal gøres jo. Så kan I se, så har vi ikke så meget tilbage til en majtaske med. Vi prøver lige at kigge her. Så kigger vi på headers. Hvordan har vi ikke også noget crops? Jo, fuck satan da. Det har vi sgu da. Jo, men jeg henter lige lastbilen, så får vi lige solgt det, og så kigger vi, hvad vi har at gøre godt med derefter. Jeg tænker bare, at vi starter med wheat her. Så kigger vi lige her, og hvor er hvede bedst henne? Det må simpelthen være her. Der er sådan okay langt derover, men ja. Jeg vil så sige, det er faktisk en ulempe ved det her map. Og hvor man starter, der er ret langt til, hvor man skal aflevere ting. Eller sælge. Men så er det godt, man har en lastbil. Så prøver man ikke køre så mange gange. Så kan vi simpelthen hente noget mere her. Tænker jeg. Det var lidt dumt, vi faktisk ikke købte den her vogn her. Fordi den er todelt. Så der er et rum og et rum. Så kan man køre med to ting ad gangen, men er der. Jeg tænker bare, at vi ses, når jeg har fået solgt det hele. Jeg kan se, at jeg kommer til at køre i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5, og så den her gang til. Så om 6 gange ses vi. Og så har jeg, som I kan se, så har jeg simpelthen fået solgt det hele. Og vi har nu 705.000. Så det, jeg tænker, vi vil gøre, det er, at vi køber. Skal vi virkelig købe en plov og pløje de to marker sammen på den? Okay, så vi ejer alt landet. Så det jeg tænker vi gør, det er at vi køber en cider. Problemet med den her er, at den har ikke gødning. Så jeg tænker vi køber den her, som har gødning, og den er 9 meter. Så skal vi have 270 heste. Kan vi klare det? Kan vi måske gøre. Nu køber vi i hvert fald den her. Så køber vi en traktor med 270 heste. Kigger vi lige. Den har 210. Kan vi opgradere engine. 240, 280. Det er faktisk ikke så dyrt igen. Jeg kigger simpelthen lige på billederne igen og ser, hvad modelnummeret er. Så det kan også være faktisk lidt lige meget, men jeg prøver lige at gøre det. Her, og så finder vi lige en masse Ferguson. Det ene var en 8250, og det andet var en 800 eller andet. Så det er faktisk skønt nok herop, og så den her er også for stor. Så det der, det er en god mellemting, det er nok den her, der kommer tættest på faktisk. Men vi kan lige prøve at kigge John Deere'en her. Den har 280. Nej, vi køber sgu en masse Ferguson her. Og kan jeg ikke blive stående. Nice. Køb. Huh.
har vi en lille masse Ferguson her. Nu skal vi lige have den der på foran. Bakker vi lige op til, og flytter vi lige den her. Jeg tænker, den kører vi ikke hjem endnu, for vi har faktisk ikke brug for den endnu, jo. Så er der bare lige et problem med mejetærsker, for jeg havde faktisk ikke en mejetærsker for den gang. Men noget af det, jeg kan huske, er, at jeg havde en lille John Deere, og jeg havde en Klaas Lexion 700 eller andet, tror jeg. Nej, det kan, nej, det er nok nærmere en 560 eller sådan noget. Tænker, vi har faktisk ikke særlig mange penge til en mejetærsker lige nu. Det er ikke helt godt. Tænker, vi starter småt. Vi starter med den her. White tires, yes. Og så køber vi skærbord til den. Oj. Shit. Så tænker jeg, at vi går i gang med at høste. Så går vi i gang med at høste. Vi har faktisk ikke noget brug til, så jeg snitter det bare. Sådan der. Og så det, jeg tænker, at det er faktisk lidt dumt, jeg så ved over på den der mark. Men det må være, hvad det er. Nå, jeg tænker bare, at vi ses, når jeg har høstet den her mark. Altså, nu ved jeg godt, jeg sagde, at vi ses, når jeg er færdig med at høste, men nu har jeg altså købt den her. Sådan, så vi lige kan få tømt mejetærskeren. Det er lidt min strategi med at have den der, ja, en lastbil. Så holder den ude på vejen, og så bruger man den her til at tømme med. Nu skal vi bare lige komme ind under. Det eneste, jeg vil se, der går hen og bliver et problem, det er den der pipe, halløj. Den er ret bred. Nå, så kan vi lige flytte den her, sådan, så den ikke holder i vejen. Og som I kan se, så virker det her jo faktisk meget godt. Det er ligesom min plan med at købe den her. Shit, jeg har kørt skævt, og også har kørt handskævt. Jeg ved det ikke. Nå, jeg ved bare, at vi kører lidt af i lastbilen. Det er det spændende at se. Sådan her. Det virker da meget godt. Og så får vi lige tømt det sidste ud af dig. Og så tænker jeg simpelthen, at jeg får tømt den her, så vil jeg sige tak, fordi I så med her i første afsnit. Af farming. Jeg ved ikke. Ja, jeg kan meget godt lide at spille farming. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er lidt noget andet end CSGO, ved jeg godt, men altså. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er sådan. Ja.
Det er noget andet end det der bang bang hurtigt hele tiden. Så. Og spørgsmålet er bare, hvor vi skal holde den her. Kan vi vel godt holde her. Således. Så tænker jeg, hvis der er gode priser på, at vi har høstet, det er hvede. Hvis der er gode priser på hvede, så synes jeg, vi sælger det. Jeg ved ikke, er det ikke fint nok? Sådan. Hvor skal vi hen? Jeg tænker simpelthen bare, vi ses deroppe, og så får vi at se, hvor mange penge vi får for det. Yes, jamen så er vi simpelthen ved at være fremme her. Og så læser vi simpelthen bare viden af. Således. 20.000 fik vi. Så det betyder, at vi snart kan begynde at betale vores lån af. Jeg kan godt lide altid lige at have nogle penge, så når man skal købe noget. Hvis man står og mangler noget. Så vi begynder ikke at betale af endnu, men det gør vi meget, meget snart. Hvad jeg vil sige? Jeg tror, jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og vi ses i min næste video. Hej hej.